Vi mangler ledere, som er nydanskere. Det viser en række undersøgelser, men det skal et nyt initiativ ændre på. En gruppe af ressourcestærke unge er nemlig blevet sendt på ledelseskursus langt væk fra skolebænke og sorte tavler. Lead the Talent er for mig et unikt program, som har gjort, at jeg har udviklet mit ledertalent, lederkompetencer, men også kommunikationskompetencer og det med at skabe netværk på tværs af organisationer og andre mennesker. 3 ord, der beskriver Lead the Talent for mig, vil være, at det er netværksskabende, det er stærkt og det er inspirerende. Det er de 3 ting, det har gjort for mig det år, jeg har deltaget i det. Altså man skal søge ind på det her, fordi man gerne vil, man er nysgerrig, og man tror på, at man har et potentiale, der kan vokse yderligere. Så er det oplagt at prøve det her af.